Agnø. Agnø Natur Center og skole gør en mærkbar forskel og sikrer, at Agnø fortsat kan være en kilde til læring og beundring. Herude på Agnø, der er højt til loftet. Og derfor skal vi fejre dette smukke sted og alle de mennesker, der har bidraget og fortsat bidrager til yderligere 20 år mere i Agnø Naturskoles tegn. Jeg ønsker jer alle sammen en vidunderlig eftermiddag, fyldt med hygge, refleksion og fællesskab. Og tak fordi, at I er med til at gøre dette sted så specielt. Og jeg plejer at sige, at her er det bedste sted på jorden. Derfor synes jeg, at vi skal råbe et trefoldigt leve for Agnø Naturcenter. Agnø, længe leve! Hurra! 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 Og så kan jeg sige et par ord om, hvad der skal foregå. Hej, og velkommen til. Hvor er det dejligt at se jer. Jeg vil lige fortælle lidt om dagens program. Vi starter jo her med at sige hej til hinanden, og så er der mulighed for at gå rundt og kigge på nogle aktiviteter. Vi har været så heldige, og der er nogle SFO-børn fra Vordingborg og Næstved, som laver nogle forskellige aktiviteter. Men både børn og voksne må altså gerne være med. Vi har over ved søen, hvor man kan fiske nogle dyr og se, hvad der er derovre. Så kan man lave luftraketter inde i hangaren. Og så har vi herovre bagved, hvor man kan lave pandekager over bål, hvor man ligesom maler mel og tager den helt på. Vi har også nogle dårdyrpølser, som er ved at blive stegt over i bålhuset, og der må man også godt gå over og få så en pølse og smage på den. Det er Naturstyrelsen Dorstrand, der har leveret de pølser. Den var kommet lige lidt tættere på, så kunne jeg nå den. Det vil jeg bare sige helt. Så kastede du det ud efter den? Jamen, god eftermiddag. Jeg hedder Michael Smed og borgmester i Vordingborg Kommune, og jeg har åbenbart fået lov til lige at indlede med et par få ord til den her historiske dag, hvor vi jo forhåbentlig om lidt, Carsten, skal skrive under på endnu en periode, hvor der skal være et godt samarbejde her. Historiske Vingeshus og det flotte Dannebrog og et fantastisk vejr sætter jo rammen om den her dag, der gerne skulle markere de næste 20 års fantastiske samarbejde om at tilbyde virkelig gode og engagerede tilbud til vores børn og unge i vores skoler. Vi er i hvert fald i Vordingborg Kommune rigtig stolte og glade over, at vi kan tilbyde det til børnene i vores skoler, og det håber jeg selvfølgelig også, at I er i Næstved, Carsten. Det har jo været en satsning at gå ind i sådan samarbejde i de dimensioner. Der lå nogle gode faciliteter herude, og naturen er virkelig i højsædet. Jeg har selv haft glæden af at være her med nogle af mine børn gennem årene, og jeg har også indimellem brugt en shelter en vinternat, der ligger herude, og overnattet med nogle af mine venner, for her er fuldstændig unikt og fantastisk her på Agnø, og at Agnø Naturcenter har de rammer at lære vores børn og unge at være en del af naturen og give dem mod på at værne om den, men også bruge naturen på gode måder, er jo helt fantastisk. Så vil jeg egentlig bare sige tusind tak til de ildsjæle, der er. Og det er jo både medarbejdere og frivillige, der er omkring Agnø Naturcenter, for jeres store gåpå mod engagement. Og tusind tak til Naturstyrelsen og til Næstved Kommune for vores rigtig, rigtig gode samarbejde. Og i dagens anledning, så har Ivan Ingemannsen på en eller anden måde fået vristet et sponsorat ud af Vordingborg Kommune. Det er ikke noget, vi ellers er særlig gode til at gøre.
Vi er blevet gjort opmærksom på, at de bænke, der står på området her, som nu er 20 år gamle, at de måske trænger til en udskiftning. Og derfor så vil vi fra Vordingborg Kommune rigtig gerne donere en ny bænk. Og der kommer et citat på. Bænken har jeg desværre ikke med i dag. Den er ikke helt klar. Jeg tænker, at når bænken er klar, så laver vi et lille seance, hvor vi også inviterer ham, der har lavet det citat, vi sætter på. For det har han lavet en dag, han var på besøg her på Avnø. Og det lyder således. Når lærken letter fra dit hjerte og slår triller i det blå, når du lytter til en lærke, kan du mærke hjertet slå. Og det er Knud Romer, der har været herude en dag og sad og nød vejret og lyttede til lærken. Så det sætter vi på bænken, og jeg håber selvfølgelig, at det vil blive taget godt imod. Og hermed skal jeg give ordet til dig, Carsten. Værsgo. Jamen tak for det. Jeg har tilladt mig at skrive lidt ned, fordi der er jo rigtig mange ting, man skal huske. Fordi, se, da jeg sad og forberedte mig til i dag, så kom jeg til at tænke på 6 små ord. Ordene er skrevet i 1903 af Ludvig Holstein, som jo er født i dag nu her i Vordingborg Kommune, lidt nættere nede ved Kalvehave. Og hvis ikke det havde været et år, helt århundrede mellem ordene og Avnøs Naturcenters oprindelse, ja, så kunne de godt have været skrevet til netop i dag. Ordene er, det er i dag et vejr. Og netop de 6 ord passer rigtig godt her. For jeg oplevede det selv for 15-16 år siden, da jeg ligesom Michael Smed også har været hernede med min søns klasse. Det var en dag som i dag, og både os forældre og skolelærer og ikke mindst børnene havde set frem til. Og det var også en dag, som var et vejr, et blæsevejr. Men her blæser I heldigvis på vejret, fordi hvad gør man, når nu det blæser, og man troede, man skulle ud og sætte drage op, og det blæste lidt for meget til det. Godt vejr, det var godt vejr til det i dag. Ja, så naturformidlerne nede var ret hurtigt til at sige, at vi trækker i ly af hangaren, når I har sådan en stående. Og så lærte eleverne om luftens egenskaber, mens de sendte deres egen hjemmelavede varmluftballoner op under taget, sammen med deres begejstring. For ligesom sangen fra højskolesangbogen, så samler Avnø Naturcenter også på tværs af generationer. Jeg kan stadig huske, hvordan det var at forsøge at falde i søvn til de der mange børn, der lå og snakkede og pjattede og grinede. Men jeg lå op på reboen der, ved siden af det store akvarium i en sovepose, og det lykkedes der også at få lidt til få timer søvn. Og se, det er jo bare en af de der mange, mange tusind oplevelser og fortællinger, der er skabt på Avnø Naturcenter de seneste 20 år. Det gælder for børnehavebørn, skoleelever, ja, havørne og alle os andre, der ligger vejen forbi. Så på vegne af dette byråd vil jeg gerne benytte lejligheden til at sige tak til alle de frivillige, men også en særlig tak til Pia og Tanja for de naturoplevelser og den viden, I giver vores børn og unge. Og selvfølgelig også en stor tak til Vordingborg Kommune og Naturstyrelsen for et helt fantastisk godt samarbejde. I næste er vi glade for, at vores børn og unge har mulighed for at komme her og lære om de vigtige ting. For eksempel, hvor er frøen, når søen fryser til? Hvorfor er fasanen og anens fødder forskellige? Hvem sætter spor, og hvorfor er naturen egentlig taget så vigtig? Sammen har vi en opgave i at sikre, at fremtidens voksne stifter bekendtskab med flere forskellige typer natur. Vi skal give børnene en naturoplevelse, hvor de mærker engagerede voksne. Hvor de burde taget med ud i det åbne kystlandskab på udkig efter fuglereder, og hvor der burde givet indblik i livet under vandoverfladen med selvgaranti. Det er det, der skal til, for man begynder at passe på naturen, altså det, man ved, hvad naturen egentlig taget er. Og derfor er jeg selvfølgelig også glad for, at jeg i dag på vegne af næste uge kommune kan skrive under på en aftale, hvor endnu flere børn og unge kan blive klogere på naturen her på Avnø Naturskole i de kommende 20 år. Og som Michael Smed sagde, borgmesteren i Vordingborg, så skrev Ivan jo til mig også og sagde, at Vordingborg donerer en bænk. Så det må næste kommune jo også gøre. Og ja, selvfølgelig, vi skal jo ikke som gode naboer. Så vi er ved at få produceret en bænk på vores næste sociale virksomhed, efter den skabelon, som vi har fået. Og jeg har fået at vide, at den skal stå nede i Nokkeskoven. Så det er en ny bænk. Det er ikke en udskiftning. Jeg ved ikke, om Henrik er min forgænger, Henning Jensen, han gav nok ikke en bænk for 20 år, da det nok ikke lige har været i næste kommune. Der var Henrik Holm, den tidligere borgmester, lidt mere tænkt, det skal der være
på natur. Så nu får I også en bænk fra Næstved Kommune, og vi skal nok finde ud af, når den er lavet færdig, at vi kommer ned og får monteret den der, hvor I gerne vil have den, så den står godt og sikkert. Endnu en gang, tak for et godt samarbejde, og vi glæder os til 20 år mere. Stort tillykke. Tak for Jane Skov-ordet. Tak for det. Jeg hedder Jane Skov Lind, og jeg er skovrider hos Naturstyrelsen Storstrøm. Kære borgmester Michael Smed med K, Carsten Rasmussen og alle jer andre, som er mødt op her i dag for at fejre afløb. Det er ærligt talt ikke helt til at forstå, at det er 20 år siden, at vi med fredningen i hånden gik i gang med at lave formidlingsmateriale og naturpleje på arealerne her omkring os. At det er 20 år siden, at Kari Hall blev ansat som naturskoleleder og samarbejdet tog sin start. For i de 20 år har der eksisteret et forbilledligt samarbejde mellem Vordingborg Kommune og Næstved Kommune og Naturstyrelsen. Et treparts samarbejde, der har fungeret til alles glæde. I de 20 år er der, som vi også har hørt om, sket rigtig meget. I dag er det Tanja, der er vores naturskoleleder, og så sammen med Pia hele tiden sørger for, at Avnø Naturcenter og skole kører, som det skal. I de 20 år har vi lavet naturgenopretning, vi har oplevet og overlevet et digegennembrud, og vi har fået shelter og en bålhytte, som faktisk er en af de mest bookede faciliteter hos Naturstyrelsen Storstrøm. Men vigtigst af alt, så har vi gennem alle årene givet børn en bedre forståelse for den natur, der omgiver os alle, og som danner grundlag for vores liv. Men udover at naturskolen har bibragt de yngre generationer en bedre naturforståelse, så giver Avnø til stadighed rigtig mange lokale og turister en god naturoplevelse. For selvom Avnø ligger lidt afsides, så besøges den hvert år af mere end 60.000 mennesker. Det er derfor en kæmpe glæde, at vi i dag skal underskrive en ny aftale, hvormed vi i det samme trekløver forhåbentlig har sikret, at både børn og voksne kan nyde Avnø Naturcenter og skole de næste 20 år også. Og med de ord så vil jeg gerne slutte af med at sige tusind tak for indsatsen og samarbejdet til vores bestyrelsesformand Eva Sommer Madsen, til Tanja og Pia. Jeg glæder mig til de næste 20 år. Det skal nok blive godt. Og så vil jeg bede de to borgmestre og Eva og Tanja om at komme herop, og så skriver vi under. Det er den, hvor du har skrevet halvt under på min. Så. Er der nogen af jer, der har læst, hvad der står? Okay. Super spændende. Naturstyrelsen fordobler til. Det så jeg godt. Det er Eva, der har lavet det. Hver kommune allerede. Ja, det kan vi altså ikke tage ansvaret for. Nej, det kan vi. Vi tænker, de har styr på det. Skal vi have med hjem, eller skal vi... Vi får et eksempel. Velkommen. Tak for det.